Karoline, du har lige vundet indendørs DM for junior. Hvordan har du det lige nu? Jeg er meget glad. Jeg elsker det. Kan du fortælle lidt om, hvordan det var at ride omspænding herinde? Hvad var din plan? Jeg vil bare sætte det hele, for jeg vidste, at du ikke var, så jeg får en medalje, og så søger jeg alverde, og så hun var hurtig, men så, ja, jeg satte bare det hele, og så lykkedes det. Stort tillykke. Tak.